Udgang med gummitude. Ja. Okay. Nej, Lars, den skal i hvert fald nedad. Jeg kan ikke se, om det ser dumt ud. Ligger jeg nede over? Jeg havde lagt en helt selvfølgelig, så det var bare lidt her. Det var hurtigt. Det var et gammelt hjælp, eller hvor det er. Der var ikke noget gang. Jeg havde sådan en kat der. Nej, jeg havde sådan en mand der. Fisse. Så er det godt. Så sidder der sgu sådan en servus i. Ej, hvor fanden. Hey, kan jeg holde lige i den? Crashed den! Ja, lad være med at sætte fingrene pænt i skummet. Det er for sent. Det er bare hernederen. Skal du lige have noget? Det er dejligt sort. Kom her med hånden, så filmer vi, hvordan vi renser... Hvor er det henne? Er det her? Den der. Ah, så var det en fladehovedet skrue. Så, tak. Aceton lige på fingeren. Åh, det er dejligt. Der står rensevæske, men det er acetone. Og så er der... Det er bare rulle af træk. Ja. Den sidder kanten, den sidder sådan her. Der er Keld ikke en fladesaks. Han har svært til stedt. Han har svært til stedt. Han har svært til stedt. Du var ikke til det, der var svært. Det var altså rulle. Den her var rundt. Jeg har da ikke rullet den ud, den var rundt. Det var der, mens jeg arbejdede med. Den der kan ikke komme på. Når vi når mod her, så kan vi ikke engang finde nok til at få det. Er det sejt? Tak skal du have, det er også mig, der har lavet. Men det der de her gange, det er bare dræbt, ikke? Bare sige ja. Du skal nok blive god når du bliver voksen. Det er Jesper Gabur. Det er Jesper Gabur, der har lavet det der. Det er ham, der har hovedet med hængen. Så når jeg kører, så er det... Tror du virkelig selv på den? Ja. Jeg tror, du kan komme mere hen. Jeg gav mig. Det kommer du også til. Ja, først efter du så det. Ja, så skal vi lægge en... Grave det der væk. Og så lægge en trækant der, som er lidt for højt. Og så tage et stykke og komme diagonalt. Så er det ikke trykke de andre lister ned. Ja. Nej. Men det er hopper den standard lister til grund. Nej. Så halv 8 når til, så det burde være sådan en år. Ja, de to år. Hvornår er der hvad? For 8? Ja. Ja, det er sådan. Det er jo også lagt ind. Ja, det er sådan. Ej, hvad? Det vil være ærgerligt, hvis når I starter en motor, så var I ærgerligt. Nej, det gør den ikke. Ærgerligt. Nå, ja. Jeg har ikke engang et sendt en kæde, altså, hvad tror jeg, jeg ved ikke engang, hvad vi gør. Det er 13.50. Jeg ved ikke, Det var Rosa og Rød Flyve. En kontrænende bankløg. Det er alligevel stor.
han så blev forbrugt til YouTube, så har han sådan noget familie med, hans søn og... Så kører de ud af ham, så er han afspillet. Ja, det kan jeg sige. Der var jeg glæder, det er lige kæft. Nej, det er bare spandet. For helvede, mand. Slap nu af. Hvis jeg bare havde løbt på knæene, så havde det været værre. Ja, det er bare. Det kan man ikke. Det er sgu da ikke det gode tape, det der. Det kan det da umuligvis være, når det knækker. Ja, det er fordi, jeg hiver hårdt. Du er også fra landet. Når man er vant til at trække hårdt. Kan vi, det er ikke kun sig selv, der skal gøre glad, jo. Se understillet. Selv med vingen her, så, det, så går det i knæ, og flere sikker. Vi skal lige have lagt den om på, på skjoldet, fordi vi skal have tapen på undersiden. G. Så drejer vi. Prøv på hovedet. Negativ G. Så trykker vi den. Negativ G, det er det bedste. Vi har en time, ikke også? Nå, og mens jeg kender dem, de var ret, så skal jeg lige lave ret. Den ligger på karten, ikke? Ja, men jeg rører ikke med den. Jeg tror, du har lavet nogen derovre, der var sammen. 7-6. Ja. Ja, 3,3. Sådan der. Nu skal bare det sat sammen. Men det ryger bare ned på vingen og så ud i bunden, så det kommer rimelig hurtigt ud. Ja, den virker, og den er rundt. Hvor er det ikke kendt lægge mere? Nå, jeg kommer måske til at sætte splitstore også. Det er fint. Ja, det kunne vi da godt. Fuldstændig i bunden. Men ikke i multiplexioner. Så passer det. Det er ikke for øvrigt, står neutralt. Nej, vi har prøvet begge to. Og du rykker en lille smule, men det har ikke noget med det at gøre. Det har bare noget at gøre med, at du har stadigvæk dobbelt så meget udslag til den ene side som den anden. Det er lige meget, hvad fanden for neutralt at køre på. Skal jeg så ikke rykke særligt på mit punkt? Det er multiplex. Det er fuld af fjerde. Den er ikke smidt på taber i, så virker det. Ja. Der er nogen, der har en 35 megahertz tænder. Kæft, mand. Så er det den store smoke. Det er selvfølgelig, der har en lille start. Og så er der tape. Sådan. Har vi tape? Ja. Hvad var din mål? Hard fire. Sådan. Jernsbrotrækker, hit. Ja. Jeg tror, vi er så geniale, vi så hurtigt kan blive. Lige bare lige læse og så sådan nogle... Det er jo ligesom på den rigtige, det ved du da godt. Radar, du mener blyklods. Har den blyklodser med? Det her tror jeg, den er så langt. Hvor genialt, mand. Nu er det ikke at få mere på regn. Der er et... Ej, det er så godt, det er fandme sådan en muse. Ja, det der ligner, der er rumfærgen nu. Er der ikke sådan en næsebord derude også? Ja, så tegn nogle knor over. Hvor meget er der kommet i?
600 gram. Ja. Det er det hele? Fandme ikke særlig meget. Den er, vi tænkte også, det er simpelthen løgn, det her. Den var, hvad var den før tanket? 21 et eller andet, så den er 22. Max 22,5 måske max. Sådan! Yes. Så er det bare at tage det. Ja, men burde ikke være. Hvad med at smække ekstra klods? Hvorfor har I gjort det? Nå. Det er ikke så lidt. Det er prøv lige det, Anders. Jeg ved ikke, hvad for en op, jeg har rettet på. Øjeblik, jeg sætter også i den her selskab, så starter vi. Så står den lige. Ja, så prøv at sætte den lige på anden slag. Så se på servo. Nej, jeg tror ikke, vi skal så langt op. Det har jeg. Godt. Så se, allerede det der, som jeg snakker om, det er på kroppen. Nå, vel lidt. Vel lidt. Det har jeg nok. Åh, stop det, stop. Det er meget smart, at den sidder helt ude bag i. Jesper, han reserveret. Den er lidt længere nede stadig. Ja, ja. Nå, kan vi. Jeg tror, det var det. Det ser jeg, det ser. Nå, men på den der også, det ved jeg ikke noget om. Prøv det her. Nej, jeg stadigvæk ikke. Prøv jeg stadigvæk ikke køre. Så prøv lige at se resetten på den. Tjek mængden af udslag. Centeret er ligegyldigt lige nu. Det er helt små smøger bare der. Jeg har jo ikke noget skridt. Du skal sætte den, prøv at sætte ordhårene på der. Vil du filme en frustreret mand? Bare her, mand. Multiplex og Viatronic, gammeldags, old shit. Og så en IT-geek, der sidder der og siger, prøv. Er det meningen, den skal op i dag, eller venter? Ja, vi venter bare lige på... Den er klar. Ja. Vi venter bare på, at rullerne kan gøre sådan her. Så kører du ned i neutral der. Nå, du har ikke mere strøm. Der er masser af strøm. Femmes last bøs. Det fede er, at crashet vil nok se skala rigtig ud. Knus. Flos. Ja, døj. Sky. Hvad er det?
Vi skal ned og se på hovedet.
Skål! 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 Hvad koster dit kamera? Kasper, du er ikke gammel nok til alkohol, er du det? Se noget, som du det der, det er lige et billede til Sonny, når du går på hale. Det er jo meget godt, det er lige et billede. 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 Det er Og vi har aldrig nogensinde været lavet.